de sidste mange år, er flere og flere mennesker flyttet fra de små landsbyer og ind til de større byer. Men DGI mener, at der stadigvæk er et væld af muligheder for aktive fællesskaber. Især hvis foreninger og frivillige arbejder sammen på tværs af landsbyerne. Derfor er DGI, Realdania og Lokale Anlægsfonden samt et væld af frivillige gået sammen om at lave landsbyklynger. Siden 2015 er der etableret 29 landsbyklynger over hele Danmark. I forbindelse med projektet der har man spurgt over 21.000 borgere, hvad der er vigtigt for deres landsbysamfund. Og vi er taget ud for at se på nogle af de initiativer. Jeg synes, det er godt at gå ture sammen på grund af det sociale. Det, vi kommer hinanden ved at komme ud i naturen, det er en rigtig god måde at mødes på herude i de små landsbyer. Det, at man går ture sammen, det er jo noget af det, der er med til at give for det første motion. Så giver det glæde, fordi man kommer til at opleve noget i et fællesskab. For vores fællesskab her i landsbyen, der gør det det, at vi kommer hinanden ved og snakker på hele turen, hele vejen rundt. Og det tror jeg, det er sundt, at vi kender til, hvad der foregår i de forskellige kroge af landsbyen. Vi vil rigtig gerne stadigvæk fortsætte med at deltage i de gåture, der er herude omkring. Jeg synes også, det er vigtigt, at vi bakker op omkring de tiltag, der sker herude. Mit bedste bud til byer, som gerne vil tage skal vi sige, udfordringen op med at lave vandreture eller gåture, det er at deltage i andre byers gåture, for ligesom at fornemme stemningen. Mit råd til andre landsbyer er, at man skal reklamere med det, og man skal ikke give op, selvom der kun kommer 5 den første gang. Der er nogle gange, hvor der kommer 25, og så får man jo rigtig mod på det igen.